De fleste mænd tror, at kvinder bare bryr sig om udseende, rigdom eller social status. Men tiltrækning fungerer faktisk ikke slik. En kvinde kan fuldstændig overse en kæk mand og blive dybt tiltrukket af en mand med et gennemsnitligt udseende, som forstår selvtillid, psykologi og emotionel selvkontrol. Fordi kvinder ikke bare fokuserer på, hvad en mand besitter, de lægger mærke til, hvem han virkelig er. Og i dag skal du lære nøjagtigt, hvordan kvinder tænker om mænd, hvad som umiddelbart tiltrækker dem, og adfærden som stille ødelægger tiltrækning. Vær opmærksom, for de fleste mænd opdager aldrig dette. Når en kvinde møder en mand, begynder tankerne hendes umiddelbart at evaluere ham. Ikke altid bevidst, men følelsesmæssigt. Hun stiller sig selv spørgsmål som, er han selvsikker? Respekterer han sig selv? Er han følelsesmæssigt stærk eller svag? Kan jeg stole på ham? Skiller han sig ud fra andre mænd? Svarene på disse spørgsmålene afgør, hvad hun føler om ham. Det er derfor, nogle mænd naturligt tiltrækker sig opmærksomhed, mens andre stadig jager den og bliver ignoreret. Så lad os se på, hvordan kvinder virkelig ser på mænd. For det første, kvinder lægger mærke til energi først. Før du i det hele taget siger et eneste ord, har energien din allerede introduceret dig. Kvinder observerer holdningen din, øjekontakten din, stemmen din, tålmodigheden din og din emotionelle kontrol. En nervøs mand, som konstant søger anerkendelse, udstråler usikkerhed. Men en rolig mand, som virker komfortabel i sin egen krop, skaber umiddelbart nysgerrighed. Selvtillid er ikke højlydt. Ægte selvtillid er stille. Det er evnen til at forblive afslappet uden at trænge bekræftelse fra alle rundt dig. Og kvinder plukker op dette mye raskere, end de fleste mænd er klar over. For det andre tiltrækkes kvinder af formål. En af de største fejlene mænd gør, er at sætte kvinder i centrum af livet. En mand, som bruger al sin tid på at søge opmærksomhed, bliver forudsigbar. Men en mand, som fokuserer på målene sine, bliver magnetisk. Hvorfor? Fordi formål skaber disciplin, og disciplin skaber respekt. Kvinder beundrer mænd, som bygger noget. Fremtiden sin, fysikken sin, tankesættet sit, virksomheden sin eller opdraget sit. En mand med retning føles langt stærkere end en mand, som konstant søger opmærksomhed. For det tredje er emotionel styrke sjælden. De fleste mænd tror, tiltrækning handler om dominans, men emotionel kontrol er mye mere attraktivt. Kvinder lægger mærke til, hvordan en mand reagerer under pres. Hvad sker, når han bliver afvist? Når nogen fornærmer ham? Når ting ikke går hans vej? Når stress kommer ind i livet hans? Svage mænd reagerer følelsesmæssigt med en gang. Stærke mænd forbliver rolige. En rolig mand føler sig tryg, og emotionel tryghed er dybt attraktivt. Hvem som helst kan virke selvsikker, når livet går knirkefrit, men emotionel styrke viser sig i vanskelige øjeblik. 4. Mystik skaber tiltrækning. Mange mænd ødelægger tiltrækning ved at afsløre for mye for tidlig, overdeling, overteksting og overforklaring. Kvinder bliver naturligt nysgerrige på mænd, som har dybde og en følelse af mystik. Ikke fordi de spiller spil, men fordi de har et liv utover at søge opmærksomhed. En mystisk mand ser ikke stadig efter bekræftelse, holder nogen ting private og føler ikke behov for at imponere alle. Nogle gange skaber det os i mindre mere tiltrækning end at snakke for mye. Husk det. 5. Kvinder lægger mærke til de små detaljerne. Tiltrækning bygges ofte gennem små adfærder. Kvinder lægger mærke til, hvordan du behandler fremmede, hvordan du snakker om andre mennesker, hygienen din, vanene dine, konsistensen din, og til og med måden du svarer på meldinger. Små detaljer afslører karakter. Mange mænd fokuserer på at virke attraktive, men kvinder lægger ofte mere vægt på adfærd end udseende, fordi adfærd afslører sandheden. 6. Kvinder vil have følelser, ikke bare logik. Her er noget, de fleste mænd aldrig helt forstår. Kvinder husker følelser mere end ord. De husker, hvordan du fik dem til at føle sig, hvor komfortable de følte sig rundt dig, om du fik dem til at le, og om samtalerne dine føltes spændende. Logik skaber sjældent tiltrækning. Følelser gør det. Det er derfor kedelige samtaler raskt ødelægger tiltrækning. En mand, som skaber emotionelle oplevelser, bliver uforglemmelige. 7. Nød ødelægger tiltrækning. Ingenting dræber tiltrækning raskere end desperation. Konstant teksting, og tikke om opmærksomhed, eller at blive oprørt over forsinkede svar, kommunicerer alt én ting. Du værdsætter ikke dig selv. Selvtillid siger, jeg liker dig, men jeg respekterer mig selv også. Og selvrespekt er attraktivt.
Kvinder tiltrækkes naturligt af mænd, som kan nyde livet sit uden og være afhængige af konstant bekræftelse fra andre. 8. Kvinder tester selvtillid. Nogle gange tester kvinder mænd indirekte. Det er,